jeg ikke rigtig kan komme ud af. Nå, men den er der. For det starter så uskyldigt. Det er jo bare en lille bror. Men så bliver det lidt mere fyldigt. Og jeg kan mærke, der kommer kron. Men jeg ved jo godt, jeg får dybt vand, hvis jeg prøver at slippe en vind. Uanset hvad jeg gør, ved jeg, min bukser ikke forbliver tør. Det er på vej ud af mig. Hvorfor skulle jeg altid prøve den kaj? Det er knap så fedt, at mit skridt langsomt bliver fyldt op med skidt. Og jeg ved, at mine bukser shorts er plettet for evigt. For evigt.